Os, der stadig lever, er et projekt, hvor vi har taget dokumentarfilmen Os, der lever med rundt på 12 plejehjem i Nordjylland. Vi har haft en strygekvartet med fra Aalborg Symfoniorkester, som har spillet musik fra filmen og spillet op til fælles sang efterfølgende. Jeg hedder Anne Svejgaard Lund, og jeg er instruktør på filmen Os, der lever. Nu er det ikke for, at jeg holdt tale. Vi har jo virkelig fornemmelsen af, at i de her dage, der er vi ved at skubbe lidt til, hvad dansk film kan være. Og så tager vi film med ud til nogle publikummer, der ikke er vant til at se sig selv på film. Det i sig selv er en meget, meget stor oplevelse for os alle sammen. Enkelte af en årgang vil altid gøre, som der bliver sagt. Andre vil rejse ud med horisontsøgende blik. De er født på kysten, og der er plads til drømme. Store, ubegrænsede drømme. Kunsten og kulturens opgave er at hjælpe os til at forstå, hvem vi er. For når vi forstår, hvem vi er, og hvorfor vi er, som vi er, så er det nemmere at være i verden. Og det er noget af det, den her film forsøger at beskrive. Jeg begynder at blive ret vild med at lave flæsk nu. Har du billeder af den? Nej, ikke den. Når man som produktionsselskab laver film, der foregår i vores allernærmeste lokalområde, så opstår der også en trang til at vise den her film for den allernærmeste lokale befolkning. Og her der er plejehjemmet faktisk en stor del af den lokale befolkning, men også en del af en lokal historie. Så det var ret nærliggende for os at tænke på, at plejehjemmene skulle have muligheden for at se den her film. Jeg som producer på filmen har også en baggrund på plejehjemmene, hvor jeg har arbejdet 8 år som pædagogisk udviklingsmedarbejder. Mit navn det er Andreas, og jeg bor 700 meter i den retning ned mod vandet. Min egen baggrund for at gå med i det her, det er, at jeg har arbejdet faktisk på Aalborg Universitetshospital som projektleder for kulturimplementering i forhold til sundhed og rehabilitering. Grunden til Os, der stadig lever projekt, er enormt spændende for mig, også set ud fra, at man kan sige, både et sundhedsperspektiv og et trivselsperspektiv. Det er jo det her med, at kunsten og kulturen taler jo ind til det hele menneske og møder os der, hvor vi er som mennesker. Og tanken var sådan set, at vi vil gerne også ikke kun få det ud i biografen og få det på tv, men vi ville så gerne, at det også kom ud til alle dem, som måske har svært at gå i biografen. Mor, når nu de viser den her film, ikke? Ja. Så kan vi mødes os, der bor her, og vi kan mødes med folk ude fra byen, der kommer ind og gerne vil se filmen. Og det er jo altid hyggeligt, det der med at have et fællesskab og et samvær. Det her med, at man kan sidde sammen med nogen og se filmen og kunne dele de stærke oplevelser. Også fordi så min måde at opfatte verden på, modsat den måde, du opfatter verden på, i mødet med hinanden, så sker der noget helt unikt. Ja. Så er det Niels Hausgaard, der fortæller i filmen. Okay. Ja. Og så er der så mange forskellige ting, som har med livet her på vores egen at gøre. Så du vil kunne genkende rigtig mange ting. Samtidig med, at man fik forstærket nogle minder hos dem, der sad over, det kan man ikke genkende til. Så filmen kan jo rigtig, rigtig mange ting for den her målgruppe, og det synes jeg er enormt spændende. Er du klar til at se en god film, mor? Selvfølgelig, at dokumentar til den her målgruppe er helt fantastisk. Også fordi det er ikke en virkelighedsflugt, men det er en måde at få et sprog for den virkelighed, som man er en del af. Altså, jeg synes jo også, der lever filmen, giver jo mig som nordjyde en stærkere selvforståelse. Hvem er jeg? Hvad kommer jeg af? Hvorfor tænker man og gør man, som man gør i Nordjylland? Jeg elsker klassisk musik. Ja. Altså, det bliver jeg rørt over. At Mette kan alle sangene uden ad. Du kan ikke se, hvad der står, men du kan synge med. Det er flot. Vi har haft så tilpas mange oplevelser omkring det her med at genkende noget, være sammen om noget. Det også kan skabes en forbindelse mellem dem, der ser filmen. Jeg kom til at tænke på min far, for han spillede anden violin i Drønlund Byorkester. Og det gjorde han også derhjemme. Det sted, vi kommer fra, er noget, som vi alle sammen har hver vores forhold til.
og forsøge at sige noget generelt om det, er noget, der betyder rigtig meget for folk, at vi siger noget om. Fordi at den slags fortællinger om, hvem vi er herude, er ikke noget, vi egentlig har set før. De mennesker, der var med i filmen. Kan du ikke genkende Gerda Frøstrup? Det var hun sad og syede med den der lille hund der. Er det din søn? Ja. Min søn. Ham kan du nok være stolt af. Hvis jeg sætter mig ned og snakker med Hans og Bente om den her film, så får de det faktisk bedre og vil være mindre plejekrævende på sigt. Al forskning viser, at det gør en kæmpe forskel. Den investering, jeg gør nu, det gør faktisk, at jeg sparer x antal timer de næste par måneder. Ikke? Så man kan sige, at patienten nær kultur, den kobling, den findes ikke særlig tydeligt i vores system endnu. Så kom dynen af sand og lagde sig over fyret, som asken over Pompeji. Vi har trådt nogle skridt, som ikke er blevet trådt før. Det er ret nyt, det her med at vise film på plejehjem. Og vi har en hel masse erfaring at arbejde videre med. Vi vil rette vores fokus fortsat på, hvem det er, der skal se den her film. Og hvordan man kommer ud til nogle mennesker, som måske ikke lige umiddelbart er vant til at se dokumentarfilm.